Mere kompliceret behøver et dykkercenter sådan set ikke at være. På brædder slået sammen, et stråtag og en lækker strand. Jeg har været et kort over de forskellige dykkersteder lige omkring Kvindua. Alle sammen med mindre end en time sejlads herfra. 26 forskellige steder, så der er nok at gå i krig med. Prøv at følge med her, så kan du se resten af dykkercenteret. Bravo. Gammel badekar. Bravo. Til at skylle udstyr i. Så har vi kompressoren godt placeret væk fra, som står og pumper tanke derovre. Lækkert, simpelt klasselokale. Ikke andet end et par stråvægge. Et tv. En tavle. Og en havudsigt. Så drop jeres kyllingsnak, giv mig bamse med hans pakke med rakker. Sæt jer ned og drik en lakker, og bræk jeg snakker. Bo, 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 makker, for du og jeg makker par. Næste dyk. Ja, skildpadder. Næste dyk skulle være skildpaddegaranti. Det skulle være rimler med dem. Delfinerne her, de kaldes spinderdelfiner, og de her spinner, de elsker at lege foran skibet her. Så hver gang vi møder sådan en flok her, så er der lige nogle af dem, der stikker herover for at lege lidt. Det er ret fedt.
vores dykkerleder. Florian, han sidder bare og stener med sin bog. It's always good to learn new things, isn't it? Ja. Han siger, det er godt at lære nye ting. Men vi kan ikke lære noget af os drenge, vi ved stort set alt. Køkkenet. Og Peter har lovet at tilberede noget sushi til os. Og hvis vi fanger en tunfisk, så laver vi sushi herinde. Den er hård, den her, den er hård. Stor fisk. Gør det. Det er en krabat, den lige har stået og renset. Kan du vise indvendigt? Den er helt ren, ikke? Prøv at se, hvor fin og ren her. Jeg skal til at filetere den nu. Det ser sgu godt ud. Sådan, så er der fandme en ordentlig steak klar til at blive serveret. Yeah, det ligner Gollum. Like Gollum. He's catching the fish. Vi dykker om kvarter. Turen her på katamaranen har været helt fantastisk.